Goddag og velkommen til programmet, som er der engang trækker tusindvis af milliarder af seere til. Vi er i dag i, hvad var det du sagde det her sted hed, Werner? Carl Werners hjem. Carl Werners hjem. En stor milliardær, som på det sidste er begyndt at falde af på den. Ja, han må vist nok hellere selv at forklare. Werner? Goddag. Goddag. Hvad er det der er sket for dig her for nylig? Ja, men det er fordi at jeg købte et stort lager af småkager. For søren der. Ja, der var virkelig mange småkager. Okay, ja. Hvad gjorde du ved dem? Ja, jeg forsøgte jo at spise dem alle sammen. Men ja, efter jeg havde brugt de første par måneder på 4 tons, så er det så om, at jeg var ret træt af småkager. Tilkaldte du ikke hjælp? Jo, jeg fik hjælp af naboen selvfølgelig. Nå, men altså udefra? Nej, jeg klarer tingene selv, ja. Altså de fleste mennesker ville have ringet 112, hvis det skulle være, altså. Ja, jeg tænkte også over det, ja. Men jeg kan godt lide at klare tingene selv, især når det drejer sig om småkager. Ja, okay. Det er en meget vigtig del af mit liv, det er, at jeg kan spise mine småkager selv. Ja, altså personligt så vil jeg jo have tilkaldt hjælp, jo, altså, og det ved jeg, at der er mange andre ude i landet, der gerne vil have gjort, fordi at, altså 4 tons småkager på et par måneder, det er altså meget. Ja, jeg er godt klar over det. Ja. Men nu spiste jeg jo heller ikke andet end småkager, jeg drak kun vand. Okay, var det et forsøg på at slå en verdensrekord eller et eller andet? Nej, jeg kan bare rigtig godt lide småkager. Og det kan du stadigvæk? Ja. Okay. Jeg var sådan, jeg er nødt til at få noget andet. Ja, okay. Ja. Ellers så, min læge siger, at jeg kan ikke klare det, min krop kan ikke tage det. Nej, okay. Nej, jamen er der nogle småkager, du sælger ud af så? Nej, jeg gemmer dem. Okay. Jeg kan godt lide.